Velkommen her på Hejsager Strandvej nummer 128. Det er lidt off-season, men så kan du være klar til en ny sommerhussæson. Huset her, det er et rigtigt sommerhus, og der er nogle fede muligheder, både indenfor og udenfor. Og så er vi super tæt på vandet. Prøv lige at tage et kig med indenfor. Velkommen ind i varmen her foran brændeovnen. 59 kvadratmeter, autentisk sommerhus. Det her, det er bare en rigtig fed stemning. Huset her, det er perfekt til dig, der ønsker at bruge dit sommerhus selv. Men som udlejningscase, så kan det faktisk også fungere. I 2022 alene har det faktisk indbrunget lige omkring 60.000 kroner i lejeindtægter. Du har altså mulighed for at have sommerhus for en rimelig lav ydelse. Det er da fedt. Er du interesseret i dette hus, så kontakt mig, Jesper, på nedenstående oplysninger, og så finder vi ud af en aftale. Vi ses på CDC Gråsbøl.